Hey guys, welcome back. Today this is a death match. A death match time. Okay, they are in death match. Det var godt. Det var headshot. Kom så. Yay. Dræbe alle. Bare med de staminer. Og jeg skal med. Så det kan jeg ikke gøre. Altså. Rigtig. Jeg lidt at føre du. Ej. Se nu, der er en anden en, der fører. Oh my god! Jeg fik mig Potters. Det var Sørens. Det så ud til den, der kunne fyre det. Kom så. Ja, kom så. No man. Jeg fik mig. Nej. Det var der Sørens også. Potters. Det er i hvert fald ikke for mig lige nu. Jeg fik ham. Wow. Epic kill. Jeg blev aldrig tør for fusion, tak for det. Hvad så? Jeg har ikke set hun, at han var, eller hun ved hende. Jeg så ikke, hun var kaffen. Wow. Det var et fail. Et epic fail. Kom så. Det tager det for at dræbe ham, mand. Vi kills. Jeg hader det, men det nej. Jeg hader det. Jeg hader ham. Ikke ham. Headshot. Hvor? Nej, jeg vil ikke dø. Jeg havde nok en godt kørt til vinder med. Han fører med. Han fører. Han fører for det dig. Den hele time. Han fik mig. Okay. Jeg skulle vist lige slappe af. Okay. Hvis du ser på andenpladsen. Ja, det var jeg. Jeg kan ikke gå dø for en gammel skud. Okay, nu er det tredjepladsen. Jeg håber, jeg kommer ind på pladsen. Big guy, I've drilled you. Darn! Hvordan tager det til at lang tid før han skætter mig? Eller han løber med. Det er en anden måde. Og nu med value, hvad stærk. Hvad stærk fyr? Big guy. Hvor er du? Nej! Big guy! Haha! He died! Han fik mig! Potters! Jeg hader det. Men så er jeg på andenpladsen. Ja, det bliver det. Det er en hurtigt deathmatch. Epic kill. Jeg løber fra mig. Ja. Oh god, oh my god. Nej!
Det dig. Just big die. Det bliver et epic battle. Epic battle! Wow! Stay close. Stay close. Stay strong. Never you. Det var det samme. Hier ist noch. Konfigurieren. Yes, you big guy. Yeah. Okay. Du konfigurieren jetzt schon. Alright, baby ma. Paras. Jeg skulle ikke lige regne med, at jeg skulle lige gøre noget. Paras. Det bliver et epic battle i hele min video! Okay. Kryds videre. Åndgrønflygter. Ja, det gør. Det er stort. Jeg har brandplads. Bare et. Og det kunne jeg håbe, I klarede den video, og det var hårdt, ikke? Hej. Vi ser lige på det. Hej.